grund af motionen, på grund af det sociale, på grund af hyggen. Det er enormt vigtigt, at vi rører os, fordi ellers så sidder vi jo bare og syner helt hen. Ikke? Og vi har aldrig nogensinde i vores liv dyrket så meget idræt, som vi gør nu. Men vi har i hvert fald ramt noget, som lige nu tiltaler en stor gruppe borgere i Nyborg. December Nyborg 2011. Ældre fra hele Nyborg valfarter til byens sportshal for at deltage i Dansk Firmaidrætsforbunds nye tiltag, nemlig motion for aldersgruppen over 60 år. Et projekt, der tog sin begyndelse i efteråret, og som er blevet en uventet stor succes for personerne bag. De har modtaget det rigtig, rigtig godt. Vi snakker lidt om vi har ramt et behov. Der er jo aktiviteter, der er flere aktiviteter for seniorer i Nyborg, det har der også været igennem flere år. Men vi har måske alligevel ramt et behov, som tiltrækker forholdsvis mange. Dansk Firmaidrætsforbunds tilbud til de ældre i Nyborg handler ikke kun om traditionel motion. Faktisk er en af årsagerne til den store succes, at de ældre har fået mulighed for at dyrke eksempelvis spinning, sjov gymnastik og ikke mindst zumba. Dertil kommer, at de ældre selv fra gang til gang kan vælge, hvilket af tilbudene de ønsker at deltage i. Jeg synes, de er rigtig, rigtig positivt. Det er ikke sådan en konegymnastik, de har lyst til at gå til. De har lyst til at få rørt hele kroppen og få pulsen op. Når pulsen skal helt op, har Nyborgs ældre fundet ud af, at zumba er det helt rigtige. Mange forbinder den latinamerikanske dans med ungt blod, men i den fynske Broby har zumba intet med alder at gøre. Det er rigtig, rigtig dejligt. Der er rytme og dejlig musik, og jamen min mand og jeg plejer at holde meget af at danse, men nu kan min mand ikke på grund af hjerteproblemer, så jeg nyder rigtig det her med rytme og bevægelse. Det er en rigtig god oplevelse. Dejlig musik, og man bliver i rigtig godt humør af det. Og så får man rørt så meget, så vandet det driver. Det er rigtig godt. Der er mange sjove oplevelser. De har rigtig svært ved at koordinere arme og ben, og det griner vi vældig meget af, når vi danser. Det med, når vi brækker med rumpen, og så der har vi rigtig mange sjove, der kommer mange sjove bemærkninger, og de griner rigtig meget. Også når vi drejer forskellige veje og står lige pludselig med front mod hinanden, og det griner de rigtig meget af. De giver os udtryk for det, de fortæller, at de glæder sig til det, og de kommer og snakkende og glade og fortæller, at de har bare glædet sig til næste torsdag. Og jeg har også evalueret med dem, om de kan mærke en forskel, og det kan de. Som sagt er projekt 60 Plus blevet en stor succes for Dansk Firmaidrætsforbund. Men at zumba, sjov gymnastik og spinning kunne have en tiltrækningskraft på Nyborgs ældre, ja, det fik idrætskonsulent Ann Baumbæk Hansen et forvarsel om, da hun første gang indkaldte de ældre til et orienterende møde om projektet. Og vi indledte så med at holde et informationsmøde, hvor vi havde forventet, at der kom 40, og vi blev væltet, fordi der kom over 100, som bare var interesseret i at høre, hvad er det her for noget, og som egentlig også gerne ville ind og påvirke processen i forhold til, hvad er det så for nogle aktiviteter, der bliver udbudt. Vi havde selvfølgelig før mødet lagt nogle planer for, hvad er det for nogle aktiviteter, vi vil prøve at starte op, men vi ville også samtidig lade det være åbent over for deltagerne. For at ideen om at lave motion for ældre om formiddagen skulle blive en succes fra start, var det vigtigt at samarbejde mellem hovedorganisationen Dansk Firmaidrætsforbund og lokalafdelingen Nyborg Familie og Firmasport fra starten gik op i en højere enhed. Og det har været et fantastisk forløb med den forening, fordi de var meget positive og sagde med det samme, jamen det skal vi prøve. I starten havde de lidt forbehold i forhold til det der med, jamen kan vi finde instruktører, og har vi nogle lokaliteter, vi kan bruge. Men faktisk allerede på anden møde kom de og sagde, at vi har jo faktisk en instruktør i zumba. Så det kan være, at vi skulle prøve at starte sådan en aktivitet op i zumba. Og så viste det sig faktisk, at de havde 4 instruktører, som kunne undervise i forskellige ting i dagtimerne.
Før projektets deltagere nåede så langt som at kunne indkalde til et informationsmøde, havde der været en del forarbejde med såvel den lokale afdeling af Dansk Firmaidrætsforbund samt Nyborg Kommune. De første møder blev holdt med Firmasportens lokalafdeling, hvor kasserer Berit Kolding-Vedel var optimistisk over for ideen om ældremotion, men samtidig usikker på de rent tidsmæssige aspekter. Jeg kan huske mit allerførste spørgsmål, det var sådan, hvor lang tid skal jeg bruge på det her? Fordi jeg synes ikke, der er flere timer i mit døgn. Det skød forbundet sådan lidt væk og sagde, at det var ikke sådan. Men jeg synes, at det har givet noget tid, men jeg har brugt noget tid på det, men jeg synes også, at det resultat, vi så har fået, har været en kæmpe stor belønning i sig selv. For fritidskonsulent i Nyborg Kommune, Lars Andersen, var ideen om motion for de ældre i dagtimerne også spændende. Vi fik lavet et møde, hvor vi fik drøftet forskellige muligheder igennem. Og jeg må sige, at der var virkelig noget spændende her, og noget nyt. Noget af det, der var nyt også, var, at man i stedet for at lave store analyser og finde ud af, hvordan det var, så sprang vi ud i det lige med det samme. Og det var noget af det rigtig gode ved det her. Initiativtagerne bag motionsprojektet er ikke i tvivl om, at succesen også handler om, at den nye generation af ældre er langt mere aktive end tidligere generationer. Det er der slet ingen tvivl om. De kommende seniorer, de vil gerne have et aktivt seniorliv. Og det er også dem, som vi tænker ind, når vi ligesom præsenterer tilbuddet. Det skulle ikke være sådan en traditionelle tilbud. Vi vil gerne have zumba på programmet, og vi vil gerne have sjov motion, som er en blanding af gymnastik og forskellige boldspil ind. Fordi det har vi en idé om, det vil kommende seniorer gerne gå til os. Såvel Dansk Firmaidrætsforbund som Nyborg-afdelingen Nyborg Familie- og Firmasport opfordrer nu andre afdelinger i landet til at prøve 60+-ideen af. Nu er det her, det er jo et stråleeksempel, men jeg tror ikke, at det er helt umuligt for alle vores 90 foreninger rundt omkring i Danmark at starte de her aktiviteter op. Altså, jeg tænker lidt selv, at man behøver ikke at tænke så meget over det. Altså, man skal jo selvfølgelig have noget struktur på det, men jeg synes også, at man skal ture og kaste sig ud i det. Fordi det er måske slet ikke så farligt. Altså. For de ældre deltagere i Nyborg er der i hvert fald ingen tvivl. De er vilde med projektet. Alle er glade og tilfredse med det. Vi har prøvet at gå til noget af det andet, men vi vender tilbage til zumbaen. Så man bliver i rigtig godt humør af det. Jamen, det er helt udmærket. Det må jeg sige. Jeg er rigtig glad ved den gymnastik, vi har. For det er vi for alle musklerne rørt, synes jeg. Så det er udmærket. Jeg synes, det var rigtig, rigtig dejligt. Og jeg har ledt efter sådan noget fra 60 år og op efter. For jeg kan jo ikke danse med de helt unge, selvom jeg gerne vil.